Ja, du siger mig en lille smule hurtigt til at hoppe op på det tredje ting, men du skal nok få chancen i at gøre det. Og du er livet efter det, men proceduren er sådan, at vi starter med rytteren, som blev nummer 3 og vandt DM. Bronze i kvindernes elite DM her ved DM i Rønlev repræsenterer Sydkysten Cykling og er Bettina Kramer. Og nu må du godt. Og Bettina får bronzemedalje hen om halsen af formand for DSU Niels Sørensen. Og her kommer formand i CK Tours Christian Munk. CK Tours vores engagerende klub. Og vi har blomster og en gave fra Scandpan til Bettina Kramer. Nummer 2 og vinder af sølvmedaljen fra Team Rytger, Emma Cecilie Norsgaard Jørgensen. Sølvmedalje, blomster, en kuvert og en præmie til Emma Cecilie Norsgaard Jørgensen. Og dermed er vi nået frem til dagens vinder. Nummer 1, Danmarksmester fra andet år i træk. Fra Bo Stolmans Cycling Team, mine damer og herrer, Amalie Didriksen. Klasse præstation af en klasse cykelrytter blev udfordret og angrebet, men hun modstod og kontrollerede sig gennem det hele og var altså hurtigst på stregen og får guldmedaljen her fra DSU-formand Niels Sørensen og kransen med de fine bånd fra Christian Lund. Og her har vi dem altså i Danmark. Nummer 1, 2 og 3. Danmarkens DM. Og Stine med stor hånd. Herefter er vi kommet dertil, hvor vi skal have det danske nationalmelodi.